Goddag drenge og piger. Velkommen til Blå Model, som i dag er naturfag. Og der handler det om at lave madkemi. Altså det handler om fysik-kemi, men det er stadig kemi. Og vi skal lave vingummi. For at lave vingummi, så kan vi faktisk bare nøjes med de her 4 ingredienser. Og det ene det er sukker. Næste det er citronsyre. Så har vi kartoffelmel og lidt vand fra hanen. Hvis man tager de her 4 ting, så har man bare haft en flydende vingummi. Det ønsker vi ikke. Vi ønsker, at vores vingummi skal blive fast. Derfor så har vi skaffet noget husplads, som skal opløse i noget vand. Og når vi har helt det her på plads, så kan vi tilsætte aromaer og smag og farve. Det er faktisk det, vi skal. Og sidst så skulle vi gerne ende op med, at vi skulle lave nogle små, lækre vingummi-ringe. Inden vi starter med at blande de her ting og varme det op, som vi skal lige om lidt, så skal vi sætte huspladsen i blød. Og det gør man i koldt vand. Og her i den her blanding, der skal bruge 10 stykker husplads. Og hvis man bare gør sådan her, propper helt ned, så får man en stor klump. Det hele ligger i, at man propper huspladsen ned på kryds og tværs ned det her, så det ikke klumper sammen. Efter jeg har sat huspladsen i blød, som tager et godt stykke tid at blive blødet, kan man sige det, så skal jeg blande mine 4 ingredienser her. Og det jeg tager først, det er 70 gram sukker. Så tager jeg 3 gram citronsyre. Så tager jeg 7 gram kartoffelmel. Så skal jeg få det hele med. Så blander jeg det sammen først, før jeg kommer vand i, og så klumper det helt bare sammen. Så kartoffelmel kan godt være lidt svært at få det ud. Blander det hele. En tør masse. Og den her tør masse, så kommer jeg så 20 ml vand. Almindeligt vand fra hanen. Hverken varmt eller koldt. Helt almindeligt fra den kolde hane, som man siger. Sådan. Og nu skal jeg så lige have opløst det hele. Så der ikke er nogen tørre klumper tilbage. Og så kartoffelmel, som jeg snakker om, kan godt nogle steder danne sådan nogle hvide klumper. Dem skal man lige have trykket ud. Det næste vi skal nu her, det er at vi skal have den her masse op at koge. Og der har vi brug for en varmekilde. Det kan være hvad som helst. Det kan være eventuelt en trækant. Eller kogeplade, eller gasplade, hvad man nu har i køkkenet. Og så kører den. Den så op at koge. Og så er det langt til. Nu begynder det at koge, så lukker jeg fra min varmekilde, og det begynder at koge over. Så skal der bare slukke for gassen, eller fjerne varmen. Så nu koger det fint. Når det hele er stoppet med at boble, det vil sige, der er lidt af intet kogning tilbage i massen, så skal man lige måle temperaturen. Og for lige om lidt, så skal vi komme huspladsen i. Det jeg har nu, det er en grundsubstans af vingummi uden stivelse. Og før vi kommer stivelsen i, så er det vigtigt, at den her kommer under 80 grader. Så har jeg min husplads, som nu er blevet en gelémasse nede i vandet. Og det skal jeg ned i. Det kan jeg ikke bare lige trække over i min vingummimasse. Det man gør nu her, det er, at man skal have så meget vand ud af det her som muligt. Også her. Så fryder man det faktisk lige her. Sådan der. Og massen, som nu er kommet under 80 grader, så lægger man det her ned i. Så det ikke klumper for meget. Og så opløser man et blad ad gangen. Sådan, så forsvandt det. Sørg for det helt væk. Ich bin ein Gummibär. Så står jeg tilbage med min vingummimasse nu her, hvor jeg har opløst mine 10 huspladsblade. Og jeg har sådan cirka 1
dl vingummimasse. Det jeg skal nu, det er, at jeg skal lige lidt hælde det her op i en form. Jeg har valgt sådan nogle små ringe, vi skal lave i dag i vingummi. Men jeg vil gerne have en forskellig smag, for det her det er bare en grundmasse. Og derfor i dag så vil jeg gerne prøve at lave en grøn pebermynte vingummi, en rød vanilje vingummi, og så en lakrids vingummi. Og dertil så tager jeg simpelthen en masse, så bliver op i 3 små dele. Så skal jeg i min masse nu her have noget grønt frugtfarve. Og frugtfarve, det er noget kraftig farve. Og det vil sige, at jeg faktisk kun skal, det bare se her, 1, 2, 3, 4, 5, 6 dråber til min masse her. Og bare 6 dråber begynder allerede at give en lækker, jeg kalder det aliengrøn vingummimasse. Og det gælder bare om at få ret godt ud, så man ikke får klumpet grøn. Den her farve, kaldes slimgrøn faktisk. Det er den farve, jeg faktisk ønsker på min vingummi. Og jeg skal have lidt smag i. Der er citronsyre i smagen, det vil sige, den er lidt syrlig i min vingummi. Det jeg lige gør nu her, det er næsten samme mængde, som jeg havde før med den grønne farve. Tilføj lidt pebermyntesmag. Nu har jeg en grøn pebermynte vingummimasse. Så fik jeg lavet mine 3 smagsvarianter med den grønne pebermynte, den røde vanilje og min vingummismag med lakrids. Og den var lidt svær, fordi det er en pulverform. Den er lidt svær at få opløst. Det jeg skal nu, det er at tage min form. Jeg skal ikke gøre noget ved det, er silikone. Så tager man min masse og hælder stille og roligt ned, så den flyder ud i den her. Ich bin ein Gummibär. Ikke en flot farve. Og så vil jeg også lige lave en grøn. Lyserød. Ich bin ein Gummibär. Så er der min lakrids. Den flyder selv ud. Man skal lige passe på, at man ikke får lufthuller nedenunder. Så. Og så kan man jo finde flere forskellige former her. For eksempel taget en jordbær. Og det jeg kunne prøve nu her, det var faktisk at hælde den grønne op i toppen. Der er lidt grøn en op i toppen, og så hælde den røde ud over. Og så vil jeg få sådan en lille grøn fift på min jordbær. Og så kan man lave alle mulige modeller. Ich bin ein Gummibär. Så har jeg fået hældt min vingummimasse ned i min form, og det er vigtigt, mens den stadig er varm. Det skal ikke være helt koldt, når man hælder det op, for ellers har man problemer med at få det ned i formen. Her er 2 forskellige former. Man kan også bruge isterningeposer i stedet for. Og så kan man bare tage det ud af isterningeposer, når man er færdig med det. Jeg har brugt nogle forskellige smagsnuancer i dag, og jeg har også brugt vand som ingrediens. Det var sjovt at se, hvad skete, hvis man nu tog cola måske i stedet for, eller appelsinjuice, æblejuice som vand.